20 kursister og 2 elefanter. Om det, der kan støje i arbejdsmiljøet. Jeg brænder for at blive en god underviser. Når jeg underviser, så bliver det på den obligatoriske arbejdsmiljøuddannelse. 22 timer har jeg 20 kursister, og i den tid skal jeg forsøge at lære dem noget om arbejdsmiljøloven, men også om det at arbejde med arbejdsmiljø. De 20 kursister har jeg ligesom styr på, men de 2 elefanter vil jeg godt adressere nærmere. Det der er med de her 2 elefanter, det er, at jeg oplever dem som mulige støjsendere og forstyrrende for undervisningen. Det er i hvert fald det, mine tanker går på lige nu. Så jeg har selvfølgelig været interesseret i at prøve at undersøge, om man kan fjerne de her støjende elementer. Elefant nummer 1 drejer sig om, at der i rummet kan være mange forforståelser. De kan komme fra konkrete erfaringer, som deltagerne sidder med. Det er jo typisk ledere og arbejdsmiljørepræsentanter, som har deres daglige virke på arbejdspladsen, og som derfor har et helt konkret og praktisk kendskab til deres eget arbejdsmiljø. Så hvilke sådan vaner og rutiner og begrænsninger præger man deltagerperspektivet? Det er den ene elefant. Den anden elefant, det er noget med, hvad skal der ske i den her undervisning? Så sidder vi her på skolebænken. Og hvad betyder det egentlig, når folk sidder på skolebænken? Hvilke forforståelser, hvilke associationer og begrænsninger og følelser bliver genkaldt, når folk sidder på skolebænken? Så de her elefanter, hvad skal der ske med dem? Skal de sådan vises ud af lokalet, eller skal jeg måske nærmere prøve at invitere dem indenfor og sige, at jeg har fået øje på dem, og at de vil være en del af den undervisning, vi har nu? Og så var det, at Blooms taksonomi kom ind som et muligt værktøj, der kan hjælpe mig videre i min problemstilling. Det er min opfattelse, at når vi går efter den første elefant, så drejer det sig meget om, at man kan sidde i min undervisning og tro, at det skal være udenadslære, at vi skal lære om paragraffer og love, og altså at vi er på forstå og huske niveauet. Hvor jeg i virkeligheden gerne vil have folk hurtigst muligt bevæget op på at analysere og vurdere niveauet. Netop fordi, at de har god kendskab til deres praksis i forvejen, og skal bruge deres praksis til ligesom at komme ind i det med arbejdsmiljøet, sådan fra et mere formelt perspektiv. Så man kan sige, jeg er nok kommet til, at der hvor jeg først troede, at støjen, de her 2 elefanter, skulle fjernes, så efter jeg sådan har overvejet det her med Blooms taksonomi, så tænker jeg mere, at nu skal de mere adresseres. Det skal forvandles fra at være forstyrrende støj til at have en plads som et samlet billede i læringsrum.